Du har skulle finde dig i meget. Også urimeligheder. Du har stået det igennem. Også øgenavnene. Dig kaldte de jo for Gucci-Helle. Mig kaldte de for Skrigeskænken. Jeg synes sådan set, at dit øgenavn på en eller anden måde lyder lidt federe end mit. Og jeg tænker, der må være et eller andet i den der taske. Og da jeg jo er nordjyde, så tænkte jeg, om ikke jeg kunne få lov at låne den. I hvert fald her i starten. Du har gjort Socialdemokratiet stærkere. Du har gjort Danmark stærkere. Kære Helle, på vegne af hele Socialdemokratiet, tusind tak for de 10 år.